sammen og velkommen til denne video. I dag der skal jeg lave årets første boganmeldelse. Og det er også den første boganmeldelse i meget lang tid. Altså, jeg kan ikke huske, når jeg sidst. Jeg kan huske, når jeg sidst har sat mig ned og lavet en decideret boganmeldelse til jer. Men den bog, vi skal snakke om, det er ovenikøbet også en gammel sag. Det er det faktisk forsiden. Og hvis I kender mig, så ved I, at jeg elsker filmen En pige og 39 sømænd. Jeg elsker den film, jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker den. Det har altid været min yndlingsfilm af gamle danske film. Og her for nogle måneder siden, jeg tror næsten det var i slutningen af november, der fandt jeg ud af, at den faktisk er baseret på en bog. Så den skulle jeg selvfølgelig læse. Ret hurtigt fandt jeg så ud af, at det faktisk næsten var en selvbiografi, det var baseret på. Den er skrevet af Else Boys. Og skal vi se, hvor den er fra? Forsiden den er forresten inde i bogen. Så den er fra 1963. Så det er en ældre bog i hvert fald. En pige og 39 sømænd, det handler om pigen Else Jensen, der bor sammen med sin mor og far. Hendes far arbejdede engang på en café, men han blev træt af, at folk hele tiden skulle spørge, om det var rigtig kaffe efter 2. verdenskrig. Og det betød så, at han stoppede med det arbejde. Jeg tror faktisk ovenikøbet, at han blev fyret. Og fik arbejde på en færge, og det har ikke særlig meget med bogen at gøre, men det skete. Og de får så en kolonihave, og i den her kolonihaveforening, der får de et ret godt sammenhold, hvilket betyder, at de holder Elses studentergilde sammen i den her kolonihaveforening. Og til den her studentergilde, der offentliggør Else Jensen, at hun simpelthen ikke har tænkt sig at blive jurist eller økonom eller et eller andet højt uddannet. Hun vil være radiotelegrafist. Hun vil ud og sejle. Og det skulle man egentlig tro, at rigtig mange de vil se underligt på, at en pige vil ud og være radiotelegrafist. Fordi det var jo en mands job. Og det er lidt hele pointet med det her, at hun er den eneste pige på skibet. Men hele hendes kolonihaveforening, de er ellevilde med ideen og bifalder den ekstremt meget. Så Else Jensen, hun kommer simpelthen ud på det her skib, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Vejgal. Det hedder Vejgal. Og der kommer hun ud og sejler. Og hun har selvfølgelig sin kampe med de her mænd, der er på det her skib, fordi at de ser jo helst også, at det er mænd, der arbejder på skibet. De har lidt svært ved at sætte sig ind i, at der er en kvinde, der lige pludselig skal arbejde på deres skib. Og Else, hun får en hård tid, fordi hun bliver set ned på. Men hun kæmper sig op til at få mere og mere respekt blandt de her mænd, som der er på skibet. Og ja, jeg synes faktisk, at starten var ekstremt kedelig i den her bog, fordi man skulle høre om Willy. Og i filmen, der er Willy omtalt med meget få sætninger. Man får at vide, at han er skrevet, og man får at vide, at der er en eller anden dame, der kommer ind. Willy, baby! Og vækker Else på den måde. Det er det eneste, man får at vide om Willy i filmen. Og at man så skal følge Willy og hans forhistorie og pissepapir, det synes jeg, der er sådan lidt kedeligt. Men det var vist også kun sådan 20 sider eller sådan noget. Den her bunden lugter så underligt. Men det er sådan cirka kun de første 20 sider, man hører om Willy. Men jeg synes alligevel, det var lidt en kedelig start, når det nu var Else Jensen, jeg gerne ville læse om. Ikke? Nå, men jeg har jo lidt researchet på Else Boys, og hun var faktisk en pige, som der kom ud og sejle. Nogenlunde samtidig som Else Jensen gør det her i. I bogen der møder Else Jensen faktisk en, jeg tror nok det var en australsk ting, som hun havde. En australsk sømand, som hun havde en fløjt med kort tid. Det bliver så ikke hovedplottet i den her bog, men i virkeligheden så er Else Boys gift med en australsk sømand, som hun flyttede til Australien med. Else Jensen i den her bog, hun valgte også at flytte til Australien med sin mand, og det er jo sjovt nok også det, som Else Jensen i virkeligheden gjorde. Altså Else Boys, hun hed Else Jensen i virkeligheden, før hun blev gift. Og i det hele taget, så tegner den bare meget op af en selvbiografi, men med nogle fiktionelle twist i, hvis det giver mening. Meget af det passer til hendes eget liv. Man kan forestille sig, at mange af de ting, der bliver skrevet om, det er hendes egne minder. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg som sådan synes om den her. Jeg synes, den var god på sin vis. Jeg synes, filmen den var så meget bedre, men
Bogen der var også god, selvom der var passager, som jeg synes, der var pænt kedelige. Når man har set filmen, så synes jeg også, den er meget forvirrende, fordi der er nogle af tingene, der bare er clean, eller der bare er straight up, ligesom i filmen, med deciderede citater, og man kan sidde og sige, og så blev det sagt, og så blev det sagt, og så blev det sagt, og det står bare, og man kan høre det inde i sit hoved, hvordan de siger det i filmen. Men så er der altså også ting, som der bare overhovedet ikke passer sammen med filmen, og det er meget forvirrende, fordi man går fra det ene punkt, hvor at alting det er citater, og det er præcis som i filmen, og så 2 sekunder efter, så er der hændelser, som der er byttet rundt på, og forvirrende. Men jeg synes, det var en god bog, og jeg kommer nok ikke til at læse den igen, men jeg tror nok, jeg gav den 3 stjerner. Men det er i hvert fald den første bog, jeg har læst. Den er fra 1963, tror jeg, når frem til. Men jeg håber virkelig, at I ved den her video, og så håber jeg, at vi ses igen i min næste.